Jeg vil lige synge julesangen til jer, jeg har lavet. Mandag den 25. december 12:21. Og den går, se den lille kattekilde. Glædelig jul. Jeg sørger lige for lidt hygge. Se den lille kattekilling, nej hvor er den sød. Den rendte over vejen, og nu er den lige død. Det går nu alt for stærkt på vor moder jord. Frem for hygge kærlighed med jeres far og mor. HHMH, det kan selv dyr og børn forstå. Hoved, hjerte, mave, hånd, så åbner I jeres indre ånd. Det tænkes godt, det føles godt, det mærkes godt, og det håndteres godt. Glædelig jul fra julemanden, og han findes under.